Ja, vi skal spille smørklat, så det er den næste øvelse, vi går i gang med. Og der går man sammen fire, og så er der en, der er i midten. De tre, der er ude, de står i en trekant rundt om den, der er forsvarsspiller. Man kommer ud af smørklatten, hvis man rører den, der har bolden, eller hvis man rører bolden eller tager en aflevering. Hvis der er en fejlaflevering, så den, der har kastet skævt, går også ind i midten, så vi får en masse skift. Det er vigtigt, at man har aktive arme her som forsvarsspiller, den der er smørklatten.